Nu skulle man lige have været dagsvind, hvis ikke man kunne klemme den ene bøf ned. Ja, jeg kunne sagtens spise 2. Ja, men når først transportbåndet det er kørt ud, så kan bøfferne sikkert også køres ind. Ja. Jeg er i hvert fald glad for, at jeg kom med i den her madordning til aktivitetshuset. Så er der fri for selv at hjemme spise rester. Rester, sagde du, rester. Der hvor du sidder, der bliver der vist aldrig nogen rester. Det er da fordi, jeg altid er sulten. Kan du høre, hvad min mærke rumler? Den din mave, det er din tarme. Ja, der er en plads nok dernede. Men du glemmer måske at lukke spisrøret. Nej, ved du hvad? Det er meget værd med lukkemuslen om i anden tarm. Ja, det er slapt, du. Det er meget slapt. Hvis ikke man skulle have lidt godt på sin gamle lov. Og ved du hvorfor jeg ved det? Ja. Det er fordi, det er altid mig, der går bedst. Ja, ved du hvad? Der kan jo altså også komme for meget gas i en spærreballon. Hvis ikke man skulle have lidt godt på sin gamle job, hvornår skulle man så have det? Ja, ved du hvad? Altså, hvis du fik det bager, så skulle vi da have sat nye døre i smørhullet her. Og ved du hvad? Så skal du i hvert fald have navnforandring. Til hvad? Til klatten. Nej, smørhullet, kan du lide. Ja, men ved du hvad? Han sætter det også midt i subdaten, så det navn, det passer da godt til ham. Nå, jamen så er I to vel klar til dagens motion. Ja, for aktivitetshuset, de har jo et godt motto. Lykke få urgået. Tak, vi har gået, hvad vi må. Ved du hvad? Du skulle faktisk også have navnforandring. Nå, til hvad? Haha. Til det, du savner mest fra det job, du har på kommunen. Hvad er det? Skovlen. Goddag. Jamen, Er det her, vi skal være? Har jeg været her før? Ja, Eva, du var også her i går. Det mindes jeg ikke. Hvor længe skal jeg være her? Lige til jeg henter dig igen. Nå, bliver det så i dag? Præcis som i går, Eva. Nå. Var jeg her i går da? Nej, det tror jeg nu ikke, for der besøgte jeg min mor i Aarhus. Jeg gider ikke følges med hende mere. Hun vrøvler altid så meget. Kender vi hinanden? Kender vi hinanden? Det er til for pippe af det her. Kunne du ikke tage at hente mig først, og så køre mig herhen? Ja, men jeg er da nødt til at køre den faste rute, ellers tager det alt for lang tid. Ja, det er ikke andet, det er rene opbevaring det her. Vi bliver bare kørt herhen. Og så kan vi ikke bare få lov til at gå her. Det er ikke andet opbevaringssted. Ja, men så har de da selvfølgelig deres ryg fri. Så kan de da sige, at de gør et eller andet for os i det mindste. Gør et eller andet? Ja. Ved du, hvad de gør? De flytter os ud af vores seng om morgenen, så flytter de os herhen, og om aftenen flytter de os tilbage igen, og så gentager det sig hele næste år. Nej, det er efterhånden så kedeligt, at der ikke er nogen, der giver at spille noget. Jo, du kan da komme med til bankospil. Til bankospil, Ja. så skal jeg have mine briller af på hele tiden, og så bliver jeg træt i armene. Det har du da heller ikke nogen besvær med. Så lige du kan løfte en flaske, så går der med godt. Jamen, det giver han da heller ikke. Jeg tilbød han da ind i går. Tror du, jeg skal forgives? Det var jo danskvand. Det er da også godt nok. Du tror måske, at du rustner indvendigt. Nej, men jeg husker tydeligt dengang jeg havde fået forstoppelse. Ja. Der blev jeg skyllet igennem fra begge ender og kanter, og siden dengang sagde jeg til mig selv, aldrig dansband igen. Nå, jeg skal da også ud og hente nogle flere. Nå, I må hygge jer. Farvel. Farvel. Hov, stop, Eva. Du skal da blive her. Skal jeg blive her? Jamen, jeg tror da, jeg skulle hjem. Hvad i alverden skal jeg lave her?
Ja, hvis du er skulle tige stille, så vil der hjælpe noget på det i hvert fald. Undskyld, men kunne de ikke få den dame til at forlade restauranten? Altså, ved du hvad? Det her, det er et aktivitetshus, og ikke nogen restaurant. Og for det andet, så må hun altså meget gerne være her. Nå. Og for det tredje, så er det altså ikke mig, der bestemmer noget her. Nej, jeg hjælper bare til. Nå, jeg troede, hun var serveringspersonalet. Der kan du bare høre. Nu tror hun, du er serveringspersonale. Ved du hvad? Hun må kalde mig, hvad hun vil. Kom Eva, sæt dig lidt ned, så skal du få en tog kaffe. Har I ikke noget stærkere da? Hvis du får fat i noget, så vil jeg da godt købe det halve. Ja, det tvivler jeg har taget på. Det er ikke nogen værtshus, det her. Det er et sobert sted. Vi bliver kørt herhen, og jamen, så kan vi da blive opbevaret her i det mindste. Vi bliver kørt herhen på grund af alder. Vi bliver sat i bås, gør vi. Hør dog, hvor hun jamrer. Kan I ikke få hende hen på et andet hotel? Ja, det vil gevaldigt på stedet her. Ved du hvad, sæt dig nu ned og drik din kaffe. Ja. Ved du hvad, så kan vi ellers hygge os lidt. Ja, det kan vi da i hvert fald. Hov, nej, nu kommer Adam. Adam, det er halvdøv spektakel. Goddag! Mit navn, det er altså Adam Svendsen. Hvorfor i alverden står du og fortæller, hvad du hedder? Det ved vi da godt. Jamen, jeg er jo altså kommet i jobtræne, og det hører sig til, at man præsenterer sig. I jobtræning. Sig mig engang, skulle du ikke på efterløn? Om jeg er køn? Ja, jo. Men nu er jeg altså kommet i jobtræne hen på avisen. Det er da fuldstændig skørt at sende dig i jobtræning. Redaktør? Nej, det kan man ikke komme i træning som. Det tror jeg, at du vidste, lille Ane. Lad være med at stå der og kalde mig lille Ane. Men ligefrem at sende dig i jobtræning, det er da fuldstændig hul i hovedet. Et gode? Nej. Det er skam kommunen, der bestemmer det. Nu skal jeg til at skrive artikler til avisen, og jeg havde tænkt mig at fejre det med jer. Nå, endelig sker der noget. Det må du fandme også læge om. Ja, I skal være de første, jeg interviewer. Ja, ved du hvad? Der er såmænd ikke meget at skrive hjemme om. Det er hurtigt overstået. Rød! Han har skrevet om Bente og mig. Han kan da få lov at fotografere mig. Ved du hvad? Så bliver den forside af avisen meget hurtigt fyldt. Så Adam, kom her og få en tår kaffe først. Om jeg vil slukke min tørst? Ej, jeg vil sgu meget hellere have en kop kaffe. Jamen, værsgo. Hvorfor skal den her sidde ved vores bord? Vi skulle jo lige til at begynde. Om jeg kan synge? Nej, det kan jeg altså ikke. Men det er der måske andre, der kan. Hvad siger du, Berty? Det er jo et aktivitetshus, det her. Jeg siger ikke så meget af dig. Men hvis du gerne vil skrive om det, hvad der foregår her i huset, så spilles der bankospil, der høres foredrag. Og så er der selvfølgelig alle de der damesysler. Og herrene, de spiller naturligvis deres berømte lumper. Hvad siger du? Ser de en nummer? Nej, nu må jeg altså til at tage jer sammen og tage vognen lidt op, hvis jeg skal skrive noget om jer i avisen. Du kan da få en disse, men så skal du selv synge med. Ja, jeg skal nok gøre med. Hør min sang, du klarer den stjerne. Blå som kulderis på himlen blå. Tag en hilsen med dig til det fjerne. Hjem til den, jeg altid tænker på. Vi fra dag
fra Lysebøgeskove, satser kursen mod det store hav. Stævnet over styrer alle våge, hvor så mange sømand fandt sin hånd. Når vi der sidder her på dækket, efter dagens travlhed og besvær, går min tanke hjem til fugletrækket, stille pige, ligesom jeg har kendt. I min ængsel har den trøst jeg fundet, at hun soler følger fast på mig. I den lille fiskerby ved sundet, det er og længes efter mig. Derfor beder jeg aftens stjerne, og mit lille skær du sender ind. Lysne også fra mit hjertes stjerne, bringe Gud om trofast kærlighed. Ja, du synger meget godt, men det er en skam, du har lidt kraftigere stemme. Ja, så har jeg været her med de sidste. I er også gået i gang ind ved siden af jer. Det er godt, Lis. Vi skal også have et foredrag om kost og motion. Vi kunne da vist også godt trænge til det alt sammen. Det var vist noget om vegetarmad. Jamen ved du hvad? Jeg kan ikke forstå, hver eneste gang den står på vegetarmad, så er der ikke andet vrøvl og ballade, når hvis vi skal have fisk eller vegetarmad, som jeg siger. De skal vel finde på noget at underholde os med? Ja. Det er som om, når vi når en vis alder, så tror de ikke, vi kan en smule selv. Og alt, hvad vi har lært jer gennem et langt liv, ja, det har vi glemt. Jeg tænkte, hvis man kunne prøve noget nyt, så noget helt vildt spændende. Ja, hvem skulle dog forhindre dig i det? Men tænk dog. Jeg er da snart en ældre dame. Sådan noget pige. Og hvad vil familien ikke sige? Ja, der er 3 ting. Det er din alder, der er dit køn, og der er din familie. Ja. Og hvordan kommer jeg udenom det? Nå, skal vi ikke gå ind på den anden side? Jamen, nu skal jeg da holde døren for damerne. Jamen, skulle du dårligt med ind og høre lidt om mad? Det har mit tarmsystem ikke godt af. Det ender med, at jeg får med mig med næsfløjene, ligesom en kanin. Jeg synes nu mere, du ligner et dovendyr. Nå, ja, en gang imellem, så kan du få sagt noget, der er rigtigt. Ja. Hvor pokker skulle de hen alle sammen? I skulle ind og høre noget om mad. Hvad skulle de egentlig have bag? Jamen vi andre, vi vasker os der hjemmefra. Nå, men når jeg vil først få samlet lidt til min artikel. Hør, hvad skal I to lave i dag? Vi skal kære os. Det er jo en anden damsysler. For det har de et aktivitetshus. Nej, ved du hvad? Det er opfundet af damer, og kun for damer. Ja, det er rigtigt nok. Vi har alle vores vaner. Men det er nu sjovt, jeg kom på avisen. De spurgte mig, hvad jeg har lavet. Jeg sagde, at jeg har god erfaring som redaktør. Redaktør? Ved du hvad? Har passet svin. Ja, det er fint. Det er helt fint. Ja. Jeg har nu i 4 år været redaktør på, det lokalhistorisk arkiv. Og så er det jo interessant at komme hen på avisen og begynde at skrive nye artikler om, hvad der foregår.
Jeg hører en hel del, hvor jeg kommer omkring. Men der bliver mange gode historier. Jeg har hørt en hel del om. Det bliver sjovt. Ja, jeg har min bange altså. Du kan da passe og skrive om nabokonen, der købte 20 kyllinger. Og så var det hankylling alt sådan. Der kom sgu ingen æg. Hvem har skæg? Nej, men der var der også der om bunden. Han havde fest, så kogkonen, hun gav alt shotteren til grisen. Og da bunden havde kommet over i stallen næste år, så tænkte jeg, nej, alle mine grise, de er døde. Ha, ved du hvad, de lå med tømmermænd alle sammen. Jeg er sikkert over en Svend. Ja, det må man da nok sige. Ja, det var der også skrevet om københavner, der flyttede på land. Hun købte 14 får og en gæbo, og hun fandt ikke, der ikke kom nogen små. Ja, det er rigtigt nok. Man skal helst kunne nå. Nå, men det her, det bliver altså noget af en meget fin artikel. Det kan jeg love jer for. Jeg har allerede overskriften parat. Hør nu her. Nabokongen, som fik trillinger, hvor en af dem var født med skæg, holdt en mægtig fest, hvor Svend tog kogkonen og flyttede på landet, som i rigtig buk. Ja, det bliver en mægtig fin artikel. Jeg må hellere se at komme hen på redaktionen. Farvel. Ved du hvad? Det er altså lige før jeg overvejer at købe mig en avis. Nej, det giver jeg ikke. Nej, jeg skulle egentlig også ud og tisse, men jeg giver sgu heller ikke. Sig mig engang, skulle I to sådan nu lave noget, hvad? Det er ikke en damsysler. Nej. Og kedelige ting. Nå, jamen ved du hvad, så kan du vel lige på lov selv. Dit hoved virker vel endnu. Ja, det kommer der altså an på, hvem du spørger. Hvis du spørger plejepersonal, så er vi sat herhen, og vi skal helst lave det hele selv. Det kalder man hjælp til selvhjælp. Og hvis du spørger familien, jo, så er vi sat herhen, fordi vi skal passes. Ligesom om, at vi var blevet børnehavebørn igen. Ja. Og hvis du spørger det offentlige, så er der skrevet store, tykke bøger om, hvor vi skal være. Og det er helst sådan lidt af vejen. Nå, hvor er det altså sej for dig. Men ved du hvad? Skulle du sådan prøve at skrive en konkurrence om hvem der kan komme med det sjoveste forslag om nogle nye muligheder til aktiviteter? Ja, det kunne jeg gøre. Ja, og så dem der med kørestol, dem kan vi ikke have med. Du sætter nok begrænsning, hva'? Tag dog lige brug det indvendige af H. Kom med nogle nye idéer, du. Hvad er præmien for det bedste forslag? Det er en dans med mig. Det er ikke præmie, det er en straf. Skal vi ikke gå ud og lufte os lidt, Ben? Det var lavet det. Ja, frisk luft, det er der nok ikke nogen, der tager skade af. Hvilket travlt de fik. Var det fordi, de er kommet? Nej, men ved du hvad, de skulle ud tænke sig lidt om. Nå, jamen ved du hvad, det er hurtigt overstået. Der er ikke ret mange muligheder med at flytte rundt med 2 brikker. Nej, det skal du sandelig have ret i. Men ved du hvad, vi stod som der snakkede om, at det kunne egentlig være meget godt at få lavet lidt andre aktiviteter end de gængse, vi har. Ja. Der er jo så meget, der kan sætte begrænsning for bevægelsesfrihed. Ja. Men ved du hvad? Hvis ikke vi skulle prøve på det nu, hvor vi har tiden til det, hvornår i alverden skulle vi dog så? Hvad venter vi egentlig på? At der skal komme nogen og hjælpe os. Ja. Men hvis ikke der gør det, så skal vi bare til rummet og højre. Ja. Jeg glemte min hue. Det var godt, du kom, Adam. Det var lige dig, jeg skulle bruge. Jamen, det er også det, jeg står og siger. Jeg glemte min hue. Nej, dit vrøvlehoved. Du skal skrive en artikel til mig i avisen, for vi skal søge efter nye muligheder. Og det vil jeg, altså her til aktivitetshuset, og det vil jeg meget gerne være med til at vise.
Nå er det vel noget frækt. Nej. Kunne du ikke tage at få skruet op for dit høreapparat, var? Mit høreapparat? Nej, det er anden værk, siden jeg tabte det hen i kirken. Tabte du det i kirken? Ja, jeg har altid den vane, når præsten hun skal til at prædike. Så slukker jeg helt for det. Men så fik jeg da revet helt skidtet ned på gulvet. Og inden jeg slog mig til, så lå der både præst og degn og krav rundt ned mellem benene på mig. Ja, men så gik der tiden så godt med det. Ja, og det er god med dig. Tag du nu og kom med her, så går vi to ud og brygger noget sammen. Jo. Præsten hun nåede i hvert fald at tage armen. Mange tak, men de behøver altså ikke at følge efter mig hele tiden. For jeg kan sagtens finde ud af cirkusbygningen. Her har jeg nemlig været så tit. Ja, det er klart. Ja, de skulle hellere fortælle mig, hvornår den næste bus afgår. Jamen, Lis, hun kommer der og henter dig om en times tid, Eva. Jamen, det kan jeg virkelig ikke vente på. Jeg skal nemlig sige dem, at min mor, hun kommer på besøg hen fra Aarhus, og så skal jeg jo helst være hjemme, når hun kommer. Ja, hun er ikke så rask. Hun er blevet så frygtelig glemsom. Ja, det kan jeg forstå. Det har du sagt 14 gange nu. Det tror jeg nu altså ikke, for jeg har overhovedet ikke talt om min mor i dag. Jeg er nemlig lige kommet, og skal vi ikke snart have noget at spise, for jeg er sulten. Men Eva, du har da lige spist, så du kan ikke være sulten nu. Kender jeg dig? Nej, jeg opgiver. Hvorfor sender vi os hende med herhen? Jo, det er da fordi hendes mand her skal have fri de 4 timer, mens hun er her. Der burde jo være et beskyttet daghjem, hun kunne være på. Det er altså ret irriterende, det her. Hun er nu ikke for klog. Hun er nu ikke for klog, men nu er hun da heldigvis gået. Ved du hvad, Eva? Kom nu lige hen og sæt dig lidt ned. Ja, mange tak. Men vil de så sige til tjeneren, at selskabet er kommet, og jeg er sulten. Ja. Nå, vi har kilo lever. Sig mig lige en gang, hvilket slags hotel er det her? Siger du, det er jo altså ikke nogen hotel. Det er et aktivitetshus. Nå, gudskelov. For ellers så vil jeg også sige, at med sådan nogle tjenere, så det sandelig sløjt ud. Ja, det må jeg så sandelig da give dig ret i. Det kan da kun blive bedre. Men ved I hvad? Skulle vi ikke tage lidt så? Det bliver mig så godt humør af. Det er rigtigt. Det gør man. Visker jeg
bliver voksen og erfaren. Mange hjerter bør forblive bare ganske lidt naive. Bliver de mørke skyer for slemme, hvis der som et barn flyver imod himlen. Og beder om dejlig vejr, flyver gennem skyerne, imens jeg venter her. Flyver efter alt det, vi ønsker hver især. Flyver vi mod himlen og beder om dejlig vejr. Midt på menneskets lille finger lander du på trygge vinger. Lille ven, i dag er verdens seng at flyve i. Menneskets jetmaskiner drøner, rager store rige høner. Turen flyver frem fra øst og vest og smut forbi. Flyver vi mod himlen og beder om dejlig vejr. Flyver gennem skyerne, imens jeg venter her. Flyver efter alt det, vi ønsker hver især. Flyver vi mod himlen og beder om dejlig vejr. Regen? Dag. Jan, det der er Hvad snegl. søren er du her allerede? Jan, det der er snegl, den er der brudt sammen. Ej. Hvad gør vi så? Ja, hallo, det er Lis fra aktivitetshuset. Sneglen er brudt sammen. I kommer altså til at sende et andet køretøj, for ellers skal alle de gamle gå hjem. Alle de gamle. Hør lige hende, hva'? Ja, du er ældre end mig. Ja, hallo. Ja, så venter jeg. Farvel. Hvor står der en bus hen? Så kan jeg mig lave den. Bliv du bare siddende, for der kommer altså en ung mand fra kommunen om lidt. En ung mand? Se, nu skal jeg sige dig en ting. Jeg ved et andet om mekanik. Jo, siger du. Jeg husker nemlig tydeligt alle mine biler. Den første, den var hvid. Og den her som er rust, og den kaldte vi da Nugadisen. Og den næste, den var mintgrøn. Ja, med trætag. Ja, den kaldte vi da Fuglekassen. Og den sidste, ved du hvad, den sidste, det var en herlig bil. Ja, vi var 4, der hver dag kørte til og fra arbejde i den. Og så gik varmeapparat i stykker. Men så satte vi os bare i hver en sovepose. Og da udstyrene den gik i stykker, der fik vi hver selv høreværn. Jo, det var et syn for guer. Nå, Kaj, vi smutter lige ud over den bus. Kom her. Nej, jeg vil ikke. Nej, jeg gider aldrig mig med. Jeg vil ikke med. Nej, nu skal I bare høre. Aldrende lokalredaktør for Lokalhistorisk Arkiv tiltrådt Folketinget i aktivering, hvor han igen i dag krydder avisen. Hvad sjov anekdote! Og interview på Aktivitetshuset. Adam Svendsen blotlægger fortidens synder. Som for eksempel den om Kaj, som skød efter anden, men ramte Bent Ibsens hat, hvorpå skuddet fortsatte op i trådene, hvorefter hele byen var mørklagt i halvt døgn. Det var den bedste fuldskylde, det ord. Ja, og du skylder mig stadigvæk for hatten. Du skal den bruge det. Det er meget rart med lidt installation for oven. Og hvad søren, jeg tror der var gennemtræk hele tiden. Det kan dengang han skulle prøve at ligge i solarie. Nå, ja. Der må ordentligt have været en sus omkring hætten, hva'? Hvad siger du dog? Sus i kæppen? Har jeg skrevet det?
Nej, jeg sagde sus i hætten. Ja, kan du se ham lidt flammast? Han lå også den gale vej. Så fik ansigtssolen, der fik han et på førerne. Så fik han flest her på. Jo. Det var en forfærdelig oplevelse. Det var ligesom en rullepøl, der var lagt i pres og proppet ind i mikroovnen. Det var vel ikke værre, da jeg som barn røg baglæns ned i sulkarret. Det var også en frygtelig oplevelse. Ja, det havde jo altså nu godt, hvis der var kommet nogen og havde set dig. De kunne jo gerne have taget fat. Det er da også nok derfor, han holder sig så godt. Han blev jo sat som barn. Goddag. Nå, der er nok mange i venteværelset i dag. Det er ikke nogen venteværelse. Det er et aktivitetshus. Nå, jamen det kan jeg sørge da også godt se, for der er ikke nogen, der laver et hak. Nej, men til gengæld, så holder vi os godt. Ja, ved I hvad? Vi var der nede og ikke kom ind igen i dag. Der var der igen en eller anden idiot, der havde parkeret på handicappladserne, så vi ikke kunne komme ud af bussen. Det er det samme G-marke hver eneste dag. Ja, ved du hvad? Man kan jo ikke sige, at det er nogen handicapvenlig by. Nej. Og nu har vi endda haft handicapår. Så vi skulle have gang i de her politikere, som der har noget med det at gøre. De kunne køre en tur igennem byen. Ja, og ved du hvad? De kunne godt få lov til at låne en cykel også, med motor på. Så hvis der frivilligt skulle bruge armene så meget. De bruger alligevel kun armene hver eneste gang, der er kommunvalg. Ja, ved du hvad? De skulle faktisk være kørestolsbrugere. Bare for en dag. Ja. Ja, så kom de nemlig ud og så en naturfilm, kan du tro. Naturfilm? Ja, nu kan du se alle dem, der har kørestol her. De bliver kørt ned til det store panoramavindue. Og der kan de sidde og glo ud over marken, indtil der kommer nogen og henter dem igen. Ved du hvad? Det vil også være en meget god beskæftigelse. Især hvis der var nogle hundkønsvæsener, man kunne gå på. Du. Og ved du hvad? Dem var der altså mange af. Hvad er det? Ja, og ved du hvad? De sagde alle sammen mu. Nej, Eva. Du skal blive her. Det er ikke din tur endnu. Min tur? Jeg har da været færdig længe. Jeg har da bare ventet på jer. Jamen, Jeg skal skynde mig hjem, for min mor kommer. Jamen, Lise kommer der og henter dig. Og bussen er der ikke kommet endnu. Bussen? Ja. Jamen, jeg har da min egen bil. Bil? Jamen, Eva, du er da kørt med bussen herhen, og så skal du også med bussen hjem. Hvem siger det? Det siger jeg. Men Eva, jeg synes, du skal sætte dig ned og tage dig en dejlig kop kaffe til. Og så kommer jeg om lidt med kagen. Ja, tak. Jamen, så venter jeg her. Det er godt. Sig mig engang, har I set, hvad der står her i avisen? Hvem er gået igennem isen? Det står der aldeles ikke noget om. Der står et referat fra socialudvalgsmødet. Der står, at de har planer om at lave vores aktivitetshus om. Det var vel noget godt, for jeg giver heller ikke at lave noget. Tag nu og tige stille. Der står her, at man vil lave vores aktivitetshus om til et mobilt dagcenter. Mobil. Skal man så sidde her og ringe til hinanden, eller bare sende sms'er? Ja, det kan der være lige med, for du kan finde ud af noget alligevel. Hvis kan jeg så, hvis bare takster lige var i stykker. Ved du hvad? Sidst der rendte du rundt med fjernbetjening til TV og sagde hallo. Ja, hvad skulle det hjælpe? Kunne I dog for pokker ikke tage til en stillevand? Nå, der står her, at Socialudvalget gav på deres sidste møde grønt lys for forløbet angående aktivitetshuset Smørhullets videre eksistens.
Ideen er, at kommunen vil oprette et mobilt daghjem for de fysiske aktiviteter blandt kommunens pensionister. Det er rigtigt. Der er meget, der frister. Men det er desværre ikke noget at sige ved de damer, der rejer rundt her. Du er og bliver i skov, det er da klart. Ja, Paul Rickard. Ja, det er godt. Sig mig engang, du er ikke alene døv, du er sgu også blind. Ser du dig aldrig nogensinde det pæne spejl, var? Det er rene gej. Nej, nu må du altså holde op. Jeg er altså en anstændig herre. Det er ikke min skyld, at damerne render efter mig. Jeg er både høflig og venlig, og for eksempel så hjælper jeg gerne ældre damer over gaden. Kan han så få fingrene væk, sådan en gammel gris? Gris? Det skulle da ikke have kørt noget. Så i det, hvordan han lagde an på mig. Og det må du straks holde op med. Der er ikke nogen mand, der har rørt ved mig, siden min mor hun sagde, det var en dårlig idé. Det er simpelthen det rene galehus, det her. Nu går jeg ud og ringer til hjemmeplejen og hører, hvad meningen er. Det er ikke for ingenting, at bussen her snallen. Ej, men ved du hvad, jeg kan tage dig og Ben med ud i skub. Det var I så gode til sidste gang. Ej, jeg har rundt i min mave. Det er ikke bare til hjem, når du hopper lidt. Ja, og jeg har dårlige ben, så jeg kan ikke høre. Men det vil jeg hjælpe, hvis du hopper lidt, når du bare skubber og får vægten fordelt lidt. Nå, Eva, vil du med den vej? Mange tak. Så kan jeg komme hen på stationen. Det har jeg ventet længe på, for her sker jo ikke noget. Men ved du hvad, det bliver også lavet om. Det står der i avisen. Nå, ja. Ja, jeg kan også godt se, at der er lidt tomt på hylderne. Men ved du hvad, du er i smørhullet. Nu skal du da til at lave gymnastik. Det skal jeg i hvert fald ikke. Skulle jeg stå her midt på banegården og svinge med arme og ben? Aldrig i livet! Jamen ved du hvad, Eva, der bliver der serveret kaffe og kage bagefter. Nå, det kunne du jo bare have sagt med det samme. Denne vej. Denne vej. Hvor er her hele? Det er kun damesyssel, der bydes på. Jeg kunne da godt tænke mig at køre racerbil. Prøv! Det er du da for gammel til. Ja. Det er du altså. Hvad med laver det om til et værksted? Værtshus? Hvor man kunne skyde billigere. Så kan damerne da ikke trykke deres stoftryk, hvis du skal have et billardbord stående herinde ved siden af. Nej. Hvad med laves det, hvor man kan skyde med mit gamle jagtgevær? Du kan da hverken se skiven eller patronerne. Og desuden så er det farligt af dig til at gå løs med sådan en. Hvad med lave musik, mand? Jeg kan slå på tromme. Det bliver da værre og værre. Skulle du så se her og larme? Tænk, hvis man kunne få lov at lave et værksted med gamle motorcykler med sivum. Vi kunne sagtens bruge de færreste del af anlægget dernede. Det er pæne anlæg. Jamen, det bliver ikke brugt til andet blomster og græs. Næh, få fat i en gammel 4-cylinder Nimbus med damptræk. Det er med over det. Vil det så sige, så skulle du måske have et værksted herinde ved siden af? Ja, kun hvis man kan blive fri for alt det her renderi med damene, for det er ret irriterende. For som Anne, hun er her hele tiden. Men så kan vi andre bare gå ud. Det er kun noget for damer. Fik du det her, redaktør? Ja. Vi har jo alle vores værner. Se nu bare, der står en artikel der i avisen. Om bare damer.
Hvad pokker? Render I deres vej? Nu skulle jeg til at skrive en artikel. Ved du hvad? Om den store konkurrence. Så skulle du bare skrive om det dejlige sted her, så det ikke lukker. Jeg mukker sgu aldeles ikke. Jeg er den klare redaktør. Det sagde jeg heller ikke. Jeg sagde, at du skulle skrive en artikel i avisen her om aktivitetshuset, så det ikke lukker. Du skulle prøve en gang, skulle du? Jeg synger en sang. Ja, det ville altså være dejligt, hvis du gjorde det. Så kunne jeg jo se her og skrive min artikel imens. Har du helt taget at se, hvad der står i avisen? Ja, det har jeg da set. Ja, det lyder godt, men det er en skam, du ikke har lidt kraftigere stemme. Adam, kunne du ikke tage for at lave dit høreapparat? Hvad siger du? Ja, jeg synes også, vi har det rart. Sig mig, er der nogen af jer, der kan finde ud af de nye helbredstillæg, som vi får fra kommunen? Ja, det er da noget med... Ja, det er noget med tilskud til vores briller og vores tænder og vores fødder. Nå, skal det forstås sådan, at vi først får ordnet vores briller, og så vores tænder, og så fødderne. Og så kan vi få refunderet betalingen bagefter. Ja, hvis du for eksempel har fået dig et par nye briller, og du selv har betalt for, så kan du gå på kommunen og få noget af det refunderet. Ja, det vil sige, det kommer lidt an på, hvor meget formue du har, altså. De skal jo nok finde på et eller andet. Jamen ved du hvad? Har står her, at I har indhentet tilbud hos en optiker, en tandlæge og en foglæge. Ja, det er fuldstændig rigtigt. De fortæller, hvor meget behandlingen koster, og så bliver det regnet ud efter. Der er bare noget, jeg forstår. Nå? For en optiker, han skal da være specialuddannet. Ja. Ja, og en tandlæge, han skal da læse i 7 år. Ja, derfor er der ikke noget tandlæge. Nej, det må han ikke. Så må han ikke orden tænder. Det er jo rigtigt. Hvorfor må en foglæge så være med her? De har kun et kort kursus og må slet ikke sætte bøjler på neglene. Og de må ordne førerne på folk, som har sukkersyge. Nej, det står der. Ja. De må heller lave indlæg. Nej. Der er der mange talt ind mod. Ja, men de er nok billigst med tilbudene, skal du se.